Hej så alle sammen, det er Hamlund her. Nu er det endelig blevet vinterferie, så nu er vi fri fra skole. Men det betyder så stadigvæk ikke, at man ikke skal lave lektier, så jeg har stadigvæk lige nogle lektier, jeg skal lave. Men glem det. Jeg har lige været nede i byen, og jeg har lige mødt Sydney Lee dernede. Sydney Lee! Jeg var dernede, og man kunne spille et spil mod ham, Tekken 6 tror jeg det var. Og hvis man vandt mod ham, så kunne man vinde et spil. Så fra Blockbuster, så. Ja, og der var også mange, der spillede mod ham, og da det blev min tur, så fik jeg ordentligt klø, fordi at, ja, jeg vandt kun to runder mod ham, men til sidst der, så vandt han lige mod mig. Det var fandme sindssygt. Jeg forstår ikke, hvordan han kan spille så meget. Altså, vi spillede Tekken 6, og jeg kunne gå til Tekken 3, det må jeg så indrømme, men det er sådan en old school spiller. Og nu sidder jeg sikkert og whiner over det her, men altså, men stadigvæk han er god til at spille. Han spillede med sådan en slags keyboard-agtig ting. Fra de der gamle dage, der er spillemaskiner, der var. Hvor jeg stod her med de der PlayStation 3 controller, og man kunne bare ikke styre dem ordentligt. Men alligevel der. Ja, jeg synes, det var fedt nok at spille mod ham. Og der var faktisk ingen, der vandt, så så der er beviset på, at han er god nok til at spille. Men der var også en anden person, man kunne spille mod, Oliver fra Pixel TV, hvor at man kunne vinde 3 lejedividere. Det var Call of Duty Modern Warfare 2, tror jeg det var, man kunne spille. Og der fik jeg så ordentligt klø. Jeg tror, han vandt med 14-4 mod mig. Og jeg må sige noget om, at det var også første gang, jeg lige spillede det. Men altså, det var godt for en nybegynder, tror jeg. Men altså, til siden med det. De optog og filmede lidt sådan hist og pist. Jeg blev også interviewet på et tidspunkt, men nu ved jeg ikke så ikke, om jeg blev optaget der. Men hvis jeg gjorde det, så kommer det sikkert ind på pixel.tv, eller pixel.tv. Bare søg på Google, så finder du det garanteret. Det var en fin dag i dag, så thumbs up for det. Og en ting mere. Gæt lige, hvad jeg har fået tilbage. Min dejlige computer med racerbilmotivet. Tilbage igen. Nu er den endelig kommet tilbage fra værkstedet. Og nu kan jeg endelig lave nogle videoer i ferien. Så I kan måske forvente, at der kommer et eller andet 2 videoer, sådan cirka. Her i den her måned, eller næste måned. Så peace.